Så som om der går nogle, nogle køer her. Der går nogle store dyr der. Det er simpelthen landbrug. De kan ikke gå og græs. Der er ikke noget græs, der dør ørken, så de går bare der og bliver fodret. Nej, så får man sådan et firkantet stykke land her, som man kan, sådan, man kan købe. Så putter de et mur op omkring. Og vi er jo ikke engang nede i byen endnu. Når der står Institut, det teknologiske speciale agrikultur, det er et institut, agriculture, det er landbrugsstudier, det er de er sådan noget ørken landbrug. De forskriver, at det er boliger til arbejde og sådan noget. Men man kan jo bare rejse derned, man kan komme herned nærmest på en dag, man skal bare til Casablanca. Casablanca, så et fly. Så det der er Marokko, det er, vi kan da prøve at se Casablanca, hvor de flyver, det kan simpelthen være, at de har forbindelse til København. Så vi er ikke engang nede i byen endnu, så er der en masse her. Jeg tror simpelthen, at det er, at de er ved at udvikle et nyt byområde og sådan noget. Altså de starter med, at det er sådan nogle firkanter, så sælger de grundene her. I landet regering, ja, det er jo ikke grad regering, det er veje til nye boligområde. Og så kan man så købe sådan et område her. Det er simpelthen et nyt byområde. Det ligner noget start på noget kunstvanding, der aldrig blev til noget der. Her er der et eller andet industri. Det er svært at sige. Det kan også være fundamenter til boliger, som aldrig bliver opført. Det er simpelthen en tennis. Ligner altså en fodboldbane her. Det ligner fundamenter til hus, der aldrig blev opført. Det er en sådan fodboldbane her. Det er bare fundamenterne. Der er også en fodboldbane her. Eller det er ikke sikkert, hvad der er. Men er vi jo ikke engang nede i byen endnu. Nu er jeg vel ved lufthavnen her, der ligger en moské her. Moské Al-Qasim, Al-Qasam, der ligger en moské her. Moské Al-Qasam med parkering her. Har vi hovedgade her, hus. Og det er den der vej P1010. Men det er simpelthen hovedgaden her, der ligger også nogle butikker. Der ligger nogle butikker også, et eller andet sted har vi et torv. Et lille torv her med hus omkring. Det er så lidt højrestående folk, der er midt med penge. Det er ikke fattige fiskere, der bor her, sikkert. Om du så holder biler overalt. Det er simpelthen et villakvarter. Det er en plads. Jardina Public. Det er en offentlig plads. Boliger og en tennisbane eller andet her. Det er simpelthen hovedvejen her. Jeg ved ikke om det er den der, det er den der P110. Nu har vi lufthavn her, så har vi Boulevard Al-Kouila. Men det er simpelthen grund til, at de snakker fransk. Det har været noget fransk koloni. Men det kan simpelthen være, at det område her har været noget fransk koloni op til efter 2. verdenskrig, og så har Marokko har annekteret det her. Det har været en koloni under den land. Her holder der en masse ting. Det kan være gamle lastbiler. Det kan simpelthen være gamle, rustne lastbiler, alt det her. Det er i hvert fald sådan nogle container. Det er dem, som har fragtet... fragtet af det der materiale, de udvinder. Det ligner altså en masse gamle, rustne landbiler. Det er en skrotplads for gamle lastbiler. Og dæk og motorer og sådan noget, det ved jeg ikke, det er ikke til at sige, hvad der er. Det ligner det for luften, det ligner sådan nogle lavet lastbil med det førerhus, og så det lavet her. Det er ikke til at sige, at det ligger også en masse her. Altså det kan også være en kirkegård, det her kan også være en kirkegård, det her. Det er en kirkegård med gravsten, måske.
Nej, ja, det her kan være en, det kan være en kirkegård med noget gravsten på os. Det her så også, det er måske en kirkegård. Det er byens kirkegård. Jeg tror, de begraver deres døde i jorden, men det her ligner altså lastbiler med lade på. Gør det også, men de her er meget mindre, de her. Yes, det er ikke til at sige, men det ligner, altså det kan være en kirkegård, det her. Med de begraver dem i ørken med nogle sten over. Og vi har et hospital her. Og vi har et lufthavn her. Dakla Airport, det er simpelthen lufthavnsterminalen her. De vil bygge noget, jeg tror ikke den er sådan spærret, jeg tror man kan bare vade rundt her. Det kan godt være, at der er et hegn lige sådan her. Jeg tror faktisk, du bare kan vade ind der. Det er faktisk landingsbanen her. Nej, den ligger helt herude. Runway, jeg tror ikke, der er spærret hegn af her. Det kan godt være, der lige er noget... her er ligner noget med hegn lidt. Men det går så kun hertil måske. Yes, men der er også kun 5 fly om dagen jo, men der er nok noget lufthavnsbetjent, der holder øje med. Når du begynder at vade rundt her, så bliver man kørt ud og spørger, hvad man dommer laver der. Jeg tror godt, man kan bare vade over, der ikke er hegn hele vejen rundt. Det kan godt være, at det der er et hegn. Det her kunne godt være et hegn, måske det er ikke til at sige. De plejer altså at spærre lufthavnen af. Det gør de. Nå, det er sådan en vej rundt om lufthavnen her. Det er, der har vi simpelthen noget, det kan også holde fly her. Der er simpelthen en hangar her. Men alt det der er jo med alt det her er jo med. Alt det her med i Microsoft Flight Simulator 2020, så hvad er det, så kan man altså takse hernede, og alle de huse der vil også være der. I Microsoft Flight Simulator 2020 kan man simpelthen takse hernede. Der er sådan et, der er en lagerhangar her. Ej, der er ikke en lager, der er en hangar til fly. Simpelthen der holdt en helikopter her. Og et gammelt fly, så det kan simpelthen også, de kører ind her og holde her. Og så har de også en holdeplads her til fragtfly og sådan nogle mærkelige ting. Det der kan være noget elstander, der kan være noget til at trække el eller et eller andet der. Der kan de takse ind her. Og så har de jo masser af plads, de kan jo sagtens udvide det her, de har masser af plads her. Så det her kunne blive en rigtig stort lufthavn. Ja, så er de terminalen her med de fly her, som jeg skal med, de kommer ud her. Og her er en holdeplads. Så er der en taxaway, de kan også komme ind her på en eller anden måde. Jeg tror, de har tænkt sig at bygge noget her engang. Ja, så de er ved at bygge her. Det er sådan nogle entreprenørmaskiner. De er ved at lave sådan en holdeplads til fly, tror jeg. Også ved at lave noget her. Kunne være en heliport eller andet her. Det er en vej inde på lufthavnen her. Nå, men sådan den er spærret af. Der er der i hvert fald en eller anden her. Der er en mur eller sådan noget. Eller godt være, at der er en mur rundt om eller et eller andet. Det er en vej. Det er også ved at lave det samme. Vi kigger her. Her kan man komme ind og holde og vende. Der er sådan en lille vendeplads her. Og her kan man dreje ind på runwayen. Det kan man også her. Det er indflyvning, der er ikke sådan noget ledelys. Det ser ud som om der er sådan noget ledelys, ILS. Jeg ved ikke hvad det hedder der. Jo, der er noget der.
et eller andet. Der plejer at være sådan en streg med nogle lys på. Hvis det lander om natten, det kan også godt være her. Så har de sådan en lang streg med noget indflyvningslys. Kunne godt være noget der, så går det videre der. Op. Det er så lufthavns, ikke sådan, jeg tror det er spadet lufthavnsområde, det er så det her. Den vej rundt her, men jeg tror ikke sådan det er spadet af det her. Altså her, tror du bare kører over her. Altså her, jeg tror bare du kører over her, hvis du har lyst. Den vej her, det ligner altså biler. Så har vi en vej her, der hedder RTE Coutier, men jeg kan ikke fransk, det står på fransk. Men det er simpelthen fordi Western Sahara har været en fransk koloni engang. Indtil efter 2. verdenskrig, så har Western Sahara har annekteret det, inden det blev en selvstændig land. Og så er der boet nogen her. For det der Front Polisario. Polisario, den der oprørsbevægelse, som mente, at de havde krav på en selvstændig land. De har kæmpet mod Marokko i flere årtier. De har flygtningelejre her i Vestern Marokko et eller andet sted her. Det kan man også finde, jeg ved ikke hvor de flygtningelejre, det kan man finde på kortet her. Yes, men det er altså mega stort. Og så ligger der, se her, så ligger lige pludselig en kæmpe by her også. Så det er altså ikke bare sådan en lille flække, det er altså rigtig stort. Altså sådan nærmest på størrelse med arealmæssigt, det er jo kæmpestort, det er meget større end hele Storkøbenhavn, jo. Også en moské her. Så der ligger et ordentligt byområde her. Der er tennisklub her. Det er nok en fodboldbane og to tennisbaner og en fodboldbane. Med kunstgræs. Har vi en offentlig plads. Og der er simpelthen et kollegie. Men der skal man altså have en cykel, der er så stort. Hvis man kan gå rundt her, så er der jo bare rigtig varmt, 30 grader. Men det er ligesom før, der er varmere i Danmark nu end det her. Altså hvis der kun er 29 grader, så er det ikke sådan specielt varmt. Det er ligesom når der er varmt i Danmark efterhånden, jo. Jeg tror kun, der er 27 grader nu her. Det er jo ligesom Danmark. Og det er industriområdet her. Oplæsspladser og sådan noget. Et eller andet. Så der foregår fiskeri og mineindustri. Her har vi nogle lastbiler. Det ligner sådan nogle specielle lastbiler med sådan nogle trailer, de kan laste. De kan laste et eller andet på der. Så der må også have vognmænd og alt muligt. Der er så vognmænd, nogen der ejer alle de lastbiler også, som leger dem ud. Der foregår også en masse forretning, så bruger der en masse mennesker. De skal jo noget at spise og alt muligt. Og så her har vi et eller andet, der er noget, der er nedbrændt her engang måske. Et eller andet industriagtigt. Jamen det er jo folk, der har købt de her landområder. De har købt en svine billigt. 10.000, $4.000. Det er klart, at man kan købe sådan kæmpe lande for $10.000, $60.000, man kan købe nærmest 0,5 kvadratkilometer. Yes, her kunne jeg have plads til en masse brugte biler, hvis jeg skulle samle på biler. Så der er en masse biler her, der holder her, det, men jeg tror simpelthen, det er en fattig del af byen. Det er simpelthen hus. Det er byens slumkvarter. Det er ikke til at sige, hvad det er. Eller det er simpelthen noget, en losseplads. Eller kan det være med dyr, det er alt muligt. Så er det måske lige nogen, der bor der. Nå, man kan købe sådan en grund her, svine billigt, så jeg kan få $1.000. Imod, men det eneste krav, der er, det er sikkert bare, at man skal hegne den.
Så der er også nogen, der lever af at bare hegne. Det er, der er sådan, nogen lever af at bygge de der rundt om grundene. De bygger noget, en mur eller et eller andet rundt om deres grund. Det er nogle grunde, der er afmærket, de sælger. Måske dem, der sælger dem. Dem, der sælger dem, laver lige sådan en mur rundt om. Så kan man købe sådan et firkantet plot land her. Og så kan man sådan lave, hvad man har lyst til. Bygge industri, man kan bygge nogle feriehus. Man kan gøre sådan, hvad man vil bruge til losseplads eller til at samle biler. Men det er meget godt. Biler holder sig godt ud i ørken. Der er ikke så fugtig rust, der er ikke så meget. Yes, men det kunne være sjovt. Det kunne man altså få meget ud af, besøge det her. Og lave noget video om Dakhla. Moku TV Dakhla. Ja, så skal jeg have en mountainbike, men jeg kan ikke gå rundt. Så skal jeg have en cykel. Kan jeg ikke gå rundt der, der jo, så dør jeg jo varme, jo. Skal have en mountainbike. Eller måske simpelthen få taget mig et kørekort til motorcykel, sådan jeg kan... Nej, må det ikke, men det er ikke sikkert, at man skal have kørekort til knallert. Jeg må simpelthen få taget mig et kørekort til motorcykel også. Så jeg kan køre sådan en scooter eller en motocross, en offroader. Sådan en 125 kubik offroader. Eller sådan en scooter. Det må måske også være billigt at rejse på sådan en. Og man kan også købe de der billige japanske. Japanske motorcykler kan man nærmest købe under 15.000, ja. Og det er billigt. Jeg mener det her, det ligner sådan nogle meget fattige fiskerhus. Det er fattige arabiske fiskere, der bor med deres biler her både. Og så har de hundredvis af både her. Det er deres fiskeredskaber her. Fiskeredskaber her. Og flere hundrede joller her. 200, rigtig mange joller her. Over 200 joller, 200-300 joller her. Men der er jo den der store bugt her. Der ligger et bugt. Jeg tror altså, de joller sejler altså ikke ud på land. De sejler, de fisker her. De sejler ind her, hvor de er læge her. Den der kæmpe bugt, de sejler ind og fisker her. Så er der også noget her, La Dune Blanche. Det er en dune, det er sådan sandklit. La Dune Blanche, det er tæppe. Tæppe, sanddyne, hvad hedder den, sanddune. La Dune Blanche, jeg tror Blanche er tæppe. Det er en dune, det er en sandklit. Tæppe sandklitten. Det er sådan en stor sandklit, der er her. Hvor folk kan køre ned her måske. Nej, det ligner, så skal man ud her. Hvor er der en vej? Der er en vej op her. Nej, så skal man, det er sådan noget stenørken, man kan altså, det er ikke sandt det hele, men der er selvfølgelig sand, så man kan også godt køre fast. Så man skal have sådan en offroader bil, når man kører, men altså det her, det er måske sådan noget hård stenørken her. Det er jo ikke blød sandørken, men der kan godt ligge bunker med sand. Det er sådan noget hård stenørken, og så ligger der, kan selvfølgelig ikke noget sand rundt omkring. Altså man kan nok køre her. Man kan køre ned her med en sådan en Jeep offroader. Der er måske nogen, der har kørt her. Nej, det er sådan bare noget kyst, som om der er en... Der er der også. Der ligger også noget her. Ligger noget bolig noget her. De er ved at bygge noget her. Et eller andet, der foregår her, men det er så den ørkenvej her, du sætter en vej her i ørken. Det er sådan en, det er sådan en stenørken, så kører de op her. Det er langs bugten her. Du kan se hjulsporet her, der ligger faktisk også en klædt hus her. Der ligger også hus der.
Og ligger også en båd her. Ligner to små både på sådan en flydepontong. Den der stenvej går så